Hej og velkommen tilbage til min kanal, og I er hjertelig velkommen til den her video. Nå, sygdommen har sgu for alvor ramt mig her i nat. Jeg kunne ikke rigtig lige forklare i går, hvad der skete i går, fordi at min kamera var ved at gå ud, og ja, så I får den lige her. Jeg havde det egentlig fint nok i løbet af dagen, men lige pludselig, da jeg kom hjem, jeg kunne godt mærke, at jeg fik det sådan lidt mærkeligt og begyndte at fryse, og samtidig havde det varmt, og jeg kender den der. Så jeg har fået feber. Jeg kan også mærke det. Jeg er brandvarm. Jeg har lige sat noget mad i mikrobølgeovnen, bare lige til frokost her. Jeg hoster stadig, og det gør bare ondt i hele systemet, når man har hostet så længe nu. Og omkring her brystet og ned gennem til lungerne. Det er jo fordi lungerne sidder dernede et sted om på ryggen. Ja, lungerne gør også ondt. Jeg har taget coronatest hele ugen, og der er ikke nogen, men jeg tror, at når min kæreste stopper, og han skal ned efter energidrikker, jeg måske lige får ham til at købe en med, så tager jeg bare lige en mere for en sikkerheds skyld. Fordi nu er sygdommen virkelig kigget ind, kan jeg mærke. Jeg prøver at holde min vlog med stadig. Så det bliver en vlog i dag, og jeg har simpelthen bare sagt til mig selv, at huset må simpelthen sejle. Det må jeg tage, når jeg er blevet rask. Jeg skal nok også have en kop te og sådan noget. Altså, ja. Men sådan er det, når man er syg. Det kender I jo godt. Så må man altså godt rode. Jeg har set YouTube indtil nu. Jeg vågnede sådan. Okay. Jeg vågnede 11:30. Og det ligner ikke mig. Heller ikke i weekenden. Der plejer jeg at vågne senest 9:00. Og så kan jeg ikke sove mere. Så jeg tror virkelig, at min krop bare har brug for at sove. Og jeg har ikke sådan sovet helt. Men kender I de der stadier, hvor at man sover, og så vågner man, og så sover man, og så vågner man, og så sover man, og så vågner man. Det har jeg, og når jeg har vågnet, har jeg ikke været sådan ding. Altså jeg har stadig haft lukket øjne, og så har jeg bare sådan kunne føle ting omkring mig. Ikke? Hvor bare sådan, jeg skal bare lige lægge mig til at sove igen. Så nu er klokken lidt i to, og jeg sidder stadig her og ser YouTube, og jeg tror, jeg vil vente med at se julekalender til det ligesom bliver mørkt, og jeg kan tænde alle LED's lysene og bare rigtig hygge. Så lige nu, der ved jeg ikke rigtig lige, hvad der skal ske, andet end jeg skal have det der mad. Så ja, jeg håber, I vil følge med på den her lille sygdomsvlog. Hvad ser jeg lidt ud? Nå, ja. Jeg har lige fundet noget. Fundet aftensmad. En bakke pomfritter, det bliver til i dag. En cola zero. Skal lige have min medicin. En pose slik. Jeg har ikke bevæget mig herfra. Kun lige ved tis. Og så ligger der en masse holes derovre i forskellige smagsvarianter. Men jeg tænker, at jeg vil spise min mad, åbne julekalenderer, og så lige redigere den. Der er ikke så meget at redigere, fordi det har jo bare været en hjemmedag lidt. Men det kan godt være, den kommer en lille smule senere op i dag, end, ja, end, den, end der klokken 8. Men det tænker jeg, nok godt lige forstår. Nå, nu vil jeg lige åbne de her julekalenderer. Jeg har fundet teen frem. Det er en... I får den bare lige her. White Temple. Yes. Og så var der sådan en her Fruity Caramel med. Og Sephora Collectives. Ah. Det er Sephoras
hvad er det, den hedder? Triple Cleansing Action Cleansing Water. Sådan en lille rejsestørrelse i 50 ml. Det er alligevel en chat. Nå. Sephora Favorites. Olaplex nummer 3 Hair Protection. Repairs and straightenings all hair types. Altså, hvis I kan se mit hår nu, ikke? Så er det jo total. Det kan være, jeg skal bruge den her, når jeg er blevet rask, fordi jeg har altså ikke rent mit hår i dag. Det kender I nok godt, det der med, så rærer man det. Så gør man lige lidt ekstra, når man så er blevet rask. Skal vi ikke lige skrue ned for det her, hvor fjernbetjeningen? Nå, ja. Nå ja, The Body Shop. Får jeg den altså også lige sagt den her. Det er heller ikke sikkert, det er alle, der kan lade sidde og høre det der. At det er, man læser op. Og det er bare lige for at spare min stemme. Shower Gel Pink Grapefrugt. I deres nye indpakning. Jeg kan jo snart ikke være her. Nå. Ja. Lækker, lækkert. Så er der den sidste, som er Rituals. Og de her har jo været lys indtil videre, men det er jo om søndagen. Altså i den her slags form, som gud, hvad for det her kan være. Wow, er det et serum eller sådan noget? Rituals Naturlig Boosting Skin Toner og Elastic. Hvor lækkert. Det er sådan en lille prøve på et eller andet skin toner. Der stod toner. Det er nok sådan noget, hvad hedder sådan noget serum oil-agtige toner, et eller andet. Men ja, det var altså alt for den her video. Jeg håber virkelig, jeg er mere frisk i morgen, fordi jeg gider altså ikke være syg. Men hvis I kunne lide den her video, må man gerne huske at give mig en like, og husk, at der er, at giveawayen fra i søndag slutter i morgen. Og så starter der en ny, som slutter juleaften, og så kommer der en giveaway, nytårsaften. Og den glæder jeg mig til, at I skal se, fordi nu nærmer vi os, men I får stadig ikke lov til at vide, hvad det er, før den video kommer ud. Men ellers så må I meget gerne, hvis I kunne tænke jer at følge med i livet bag kameraet, så vil mine sociale medier som altid være skrevet ned på beskrivelsesboksen, og ellers må jeg have dig til at ses igen. Hej.